Det er fedt, det der. Men tilføj flere sesamfrø og meget mere tandpasta. Kan vi få dig til at gøre det? Ja, vi laver bare med kage. Det gør eleverne også. Jeg har i hvert fald ikke en episk trailer til ham. Nej, det gør vi overhovedet ikke. Men vi har overhovedet ikke budget til de der lagemager, har vi? Jo, en 6-7 stykker. Og det er ved deres gummistøvler. Ej, det bliver det vildeste filmprojekt, vi nogensinde har lavet. Og det er jo først til april. Ja, det bliver da ikke for meget gore. Hvad må de Irene synes om det? Irenes idéer. Nej. Irenes idéer, de er altid super dårlige. Jeg gider ikke engang at have hende med. Hvad siger du til at dropper med overhovedet at have hende med nogensinde? Det giver faktisk virkelig god mening. Synes du ikke også, Irene? Hey Queen! Ja, du havde sgu ret. Deres idéer er low-kenjually cray-cray. Ja, igen. Jeg sletter deres projekt, og så skal vi i gang med noget, der er langt mere børnevenligt.